vi har nogle gode traditioner, både omkring klubben, men også så sandelig omkring spillestilen. Og det tiltalte mig rigtig meget, må jeg sige, og jeg har hørt meget godt fra dem, der var herude, så Lyngby, det var det bedste valg for mig, helt klart. Og nu har I så haft første træning i dag. Hvad er det for en klub, det indtryk, du har fået af Lyngby? Hvad er det for en klub, du kommer til? Jamen, det er i hvert fald et mere professionelt miljø, end det er i Brøndshøj. Ikke for at sige noget dårligt om Brøndshøj, men det er en lidt anden måde, at man træner på, og den måde tilgang til træningen, når man kommer, ikke? Jeg fik et rigtig godt indtryk af både holdet, men så sandelig også trænerteamet, som var rigtig gode til at tage hånd om de nye her. Og det var en hård, men det var en god træning. Nu er det svært at sidde og rose sig selv, men altså, det er jo, jeg løber meget og har et godt spark og er god i possessionspillet, og så kan jeg også bidrage meget frem af banen. Og så har jeg selvfølgelig også fået nogle ting med i bagagen for Brøndshøj-tiden, rent defensivt. Så det vil jeg sige af min forser. Det var en del, men altså det vil jeg nok sige, at det er bedste. Og hvis du kigger lidt på den sæson, der venter for jer i Nordic Bet Ligaen, hvordan sådan personligt ser du frem mod det? Jamen, der er ingen tvivl om, at ligaen den bliver nok næsten bedre end sidste sæson. Jeg regner med, at vi kommer til at spille i toppen selvfølgelig, og så regner jeg med, at mig selv og holdet, vi får en masse succes. Så det er det, jeg ser frem til, og det regner jeg også med, at vi gør. Hvad glæder du allermest til? Det er nok at løbe ind på Lyngby Stadion, vil jeg sige. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.